er fuldstændig som at se den gamle landbetjent. Der var sgu også et stykke i ham. Jeg troede sgu, du var bøsse. Ja, men sådan drikker bøsser jo altså ikke. Ja, det var sgu da noget, du troede. Det troede I sgu da også. Der er nye pladser. Har jeg ikke sagt til dig, at du ikke er velkommen her? Hvorfor? Jeg betaler kontant. Du ved sgu da godt, hvorfor. Nej. Gå nu hjem, Jørgen. Hvis I smider mig ud, så forlanger jeg kraftedeme, at I siger højt, hvad det er, jeg har gjort. Hvad med dig, landbetjent? Kan du måske fortælle mig, hvad det er, jeg har gjort? For hvis der er ikke nogen, der kan gøre det, så har jeg vel lov til at bestille øl som de andre aber. 2 guldøl. En til mig, og så en til ham betjenten over. Du skal måske ikke have nogen. Eller du er måske stadig på piller. Dr. Serlang, han har sgu orden i papirerne. Skål! Skål for landbetjenten og hans gode idéer. To mere. Skål. For Dr. Serlang. To svin. Lad os bare få 2 mere.